er du færdig. Det gør godt i armeren, det der. Bare ikke noget. Ja. Kom on nu. Kom on nu. Helt op. Jeg vil bare prøve at køre en ny bil, og jeg vil ikke prøve at køre sådan en der. Det er rigtig brugt at følge af i flyetrækker. Det er bare, hvor jeg skal bruge døren. Kom nu. Nu. Det kan jeg gøre. Du ser meget, det rykker op i toppen, når man tager sådan et. Yes! Det skal bare væk. Så skal du hen, Bjørn. Øj. Fuck, det er højt løb. Nej, der er det her. Der er det mere, ikke? Der var der for fint der. Det skal ikke nok noget omtale. Overhovedet ikke. Ja, lidt overvæk. Kæft, det så godt ud. Nej, der er dele ikke meget fældkamp i, hva'? Jamen, den har her. Det var kun lige der. Så for at sikre den for ikke at vælge over der i deres have, ikke? Ja, ja. Så har den minimal her. Ja, det må man sige, det er minimal. Jeg tror ikke engang, der kan blive til der 4-akt der. Du er tilfreds? Ja, ja. Frans, chop dem op. Kæft, den er stor, men den er jo lige så høj som en træ, der ligger der. Ja, sådan bare Vi siger kotelet.